Hvad skal du, når vi er færdige? Fordelen ved at få dagpenge, den er jo, at, at man ikke kan, man kan jo ikke få kontanthjælp, hvis du har nogen penge på kontoen. Så derfor er det smart at melde sig ind i en A-kasse. Ja, det burde alle mænd. Gider I ikke? Hold kæft, når jeg sidder og prøver for... så derfor melder jeg... Hold nu kæft, når jeg sidder og prøver at forklare nogle ting! Slap dog af. Jeg er fuldstændig afslappet! Danmarks stærkeste A-kasse. Åh, oh, hvor er han sur.